Benny! Prøv lige at sige noget, vi skal lige høre mikrofonen. 1, 2, 3, 4, mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag, søndag. Den er i orden. Prøv at fortælle mig, hvad der er sket, fordi det er jo ikke mange år siden, det var spændende at komme i cirkus og se de vilde dyr. Nu kalder du det vilde dyr, og det er jo så også takseret som, men det har vi jo ikke betragtet elefanterne som. Vi vil have glade mennesker, når de ser cirkus, så skal det give smil på læberne. Det skal ikke give nogen sure miner. Hmm. Skal vi kun se på elefanterne? Ja. Vi er på besøg i Cirkus Arena for at få cirkusdirektør Benny Badino til at fortælle om en meget omtalt dyrehandel. Vi lavede faktisk som noget af det første en bred aftale med alle folketingspartier. Vi købte 4 elefanter. Ramboline, Lara, Junka og Jenny. Efter lange forhandlinger betaler staten 11 millioner kroner for de 4 cirkuselefanter. Mine damer og herrer, Benny Badino! Jeg er jo jonglør. Gammel jonglør med tryk på gammel. Oi. Siden jeg jonglerede med finanserne og med elefanter og heste og alt muligt andet. Det er du så også god til? Ja, ja. Men jeg elsker det også. Hvordan Cirkus Arena har jongleret med finanserne, er der åbenbart ingen af statens forhandlere, der er opmærksomme på. Hvorfor er det, jeres selskab at gå ned, når vi hjemme som værende over i gennemsnit? Jamen, det vil jeg slet ikke tale, om. Det vil jeg slet ikke være med til. Ingen opdager tilsyneladende, at de forhandler med en part, der i forvejen skylder staten millioner af kroner i ubetalt moms og skat. Jeg har vel ikke selv personligt gået så meget op i detaljer omkring firmaet og så videre. Altså, det er jo et cirkus. Hej, hej. Velkommen. Og de bakker ind der, ellers kan de køre den vej rundt her, når de skal vende med busserne. Der kommer sådan 10-12 busser, så giver det lidt panik i løbet af dagen. Men når jeg står og kigger på publikum her, så sagde min far altid, børn på pladsen giver penge i kassen. Så det er en god dag i dag. Cirkus Arenas hovedsæde ligger ved Slagelse. Det er her, cirkusledelsen jonglerer med regnskaber og selskaber for at få cirkus til at køre rundt. Det er også her, at dyrene bliver sat i stald og cirkus parkeret i sensommeren, når cirkussæsonen er slut. I efterårsferien bliver stedet forvandlet til Cirkusland. Det er en forlystelsespark med fokus på cirkus. For det meste så er der mange familier hernede, og det er jo en rigtig god måde at indoktrinere dem og lære dem at gå i cirkus på, og få det sådan ind med modermælken, når de er små. Cirkus Arena bliver grundlagt af Benny Badinos far i 1955. Det er på det tidspunkt Danmarks mindste cirkus. Da faren dør, bliver Benny Badino cirkusdirektør. Cirkus Arena har succes og vokser, mens andre store cirkusser lukker på stribe. Cirkus har jo aldrig fået 5 flade ører i et tilskud af staten. Vi har altid måttet klare os. Og vi har måttet finde ud af, hvordan kan vi nu komme videre. Vi har jo kæmpet en kamp for at overleve. Da de 2 største konkurrenter lukker, Cirkus Bindevejs og Cirkus Dannebro, bliver Cirkus Arena Danmarks ubetingede største cirkus. Det kræver jo altså også noget initiativ og nogle talenter og en hel masse spændende ting. Så folk gider at købe en billet. Benny Badino bliver hædret for sin indsats i cirkusbranchen, da dronning Margrethe udnævner ham til ridder af Dannebro. Jeg var meget stolt over sådan en lille gøjlerdreng fra Nørrebro, som mig, havde fået den ære at få ridderkorset. Og
Så sagde hun, jamen jeg synes, det kunne være så morsomt. Tak skal de have, deres majestæt. Det er jo ikke noget, der kommer til at indvirke på bankkontoen, men det er da et skulderklap, at man måske ikke har brugt sit liv og sin tid helt forgæves. Så lille pillemand. Nu ses vi igen om lidt. Far skal ud og se, om de passer det hele godt nok. Ja. Hunden, I bliver hernede. De ved godt, for fødevarekontrol må der ikke komme dyr ned i hallen, når der er åbent her. Goddag, Tic Tac. Godmorgen, morgen, morgen. Er vi friske og veloplagte? Har du medbragt det gode cirkushumør? Ja, altid. Det er godt. Det er alle siders. Morgen, lille skat. Kom så her, tøs. Tre af de fire elefanter, som staten har købt, står stadig hos Cirkus Arena. Cirkus Arena kræver millioner for elefanterne, selvom de ifølge Benny Badino næsten fik den foræret. Kom så her. De afrikanske elefanter, som har kommet her for 12 år siden, de kom fra Spanien. Det var en anden cirkusmand, der havde haft dem, og han havde fået nogle år på banen og kunne ikke længere magte det. Og så gav han dem videre til os her. Altså, I fik dem gratis? Ja, det kostede lidt at få transporteret dem herned. Ja, og I fik dem gratis sponsoreret? Ja, du må ikke handle med dyr ellers. Med elefanter. Det er jo truede dyrearter. Du skal ikke gå længere tilbage nu. Pas på. Fordi hende der, hun kan godt, hvis hun kan få lejlighed til det, så svipser hun der lige med snablen. Ja, ja. Hvordan har du med at skulle sige farvel til dem? Vi vil meget hellere beholde vores elefanter. Så. Ja. Ja. Elefanter har fyldt meget i cirkushistorien, og folk er ukritisk gået i cirkus for at se de vilde dyr. Men særligt de senere år er der kommet fokus på dyrevelfærd. Og i sommeren 2015 sker der noget, som får stor betydning for debatten om de vilde dyr i cirkus og for Cirkus Arena. Det begynder yderst fredeligt en sommerdag i juli. Cirkus Arena er på sommerturné og når til Karrebæks Minde, hvor de har en populær tradition med deres elefanter. I Karrebæks Minde var tilfældet jo, at vi havde en meget lille mulighed for at komme over på Enø, som det hedder, nede ved Karrebæks Minde. Og det kunne vi ikke, fordi vores elefanttransport den var for høj til den bro, der forbinder Enø med fastlandet. Så vi parkerede elefantvognen, og så trak vi elefanterne over. Og der stod jo nogen og kiggede på det, og der var flere og flere år for år, der spurgte om det. Og når det så var dejligt vejr, jamen så tog vi dem lige ud i vandet, og de badede og regerede. Og det har fungeret i mange, mange år, uden nogen uheld. Det samlede et par hundrede mennesker det første år, og med årene, så blev der flere og flere. Og det sidste år, hvor vi lavede det, der var der 15.000 mennesker. Det var et kaos, vil jeg sige. Jeg kom selv lidt sent derned, fordi der var trafikprop helt inde fra Næstved. Efter badningen i 2015 optræder elefanterne, som de plejer, på vej tilbage til cirkuspladsen. Men denne gang går noget galt. Mikkel Nielsen er sammen med sin familie i Karrebæks Minde, og Mikkels bror filmer episoden med sin mobiltelefon. Ja. Vi stod heldigvis på sådan tilpas lang afstand, men det var ubehageligt for at se folk, der var så tæt på.
den løfter bare bilen, som om det var en legetøjsbil. Så derfor så bliver man bange på andres vegne. Specielt med den hvide bil, der kommer kørende rundt i rullekørslen, hvor der så er mennesker i. Der går den faktisk ind foran, og det kunne så have endt tragisk. Og det havde ikke været særlig rart at se nogen blive mast under en elefant. Det tager cirkusfolkene flere minutter at få fuld kontrol over elefanterne igen, efter de har smadret en bil. Men hvorfor går elefanterne amok? Vi viser optagelserne af episoden i Karbæks Minde til Bengt Holst. Han er videnskabelig direktør i Zoologisk Have i København og ekspert i elefanters adfærd. Jamen altså, elefanterne de er jo nede at bade på stranden med en masse mennesker lige omkring den. Det synes jeg godt nok er modigt gjort. Hvorfor synes du, det er modigt? Jeg synes, det er modigt, fordi elefanterne er jo ikke nødvendigvis under kontrol hele tiden. Og det, man kan også godt se, at de er meget urolige. De vifter med ørerne og trompeterer, så de er jo ophidset, de er jo bange. Og angriber jo direkte nogle af de mennesker, der kommer hen i nærheden af dem. Og det er lidt forfærdeligt også at se, at publikum tager det jo som om, nej, er det sjovt det her. Fordi man tænker ikke på alvorligheden i det. De står 2-3 meter fra elefanterne. Ja. Og det er jo alt for tæt på, og de er gået fuldstændig ud af kontrol. Ej, det var jo ikke elefanterne alene. Men der var jo nogle feriegæster, som kom kørende i biler, som måtte vente. Og der var en, der var utålmodig, som kørte op i haserne på elefanten. Og en elefant glemmer jo aldrig. Så da han satte bilen hen og parkerede, så sidenhen gik den jo altså græssat på den her bil. Og det kan jeg da godt forstå. Hvis jeg var elefant, kunne jeg have fundet på det samme. Når vi kører optagelserne i langsom hastighed, ser Bengt Holst, at der er en speciel handling, som får en af elefanterne til at gå amok. Så nu slår han elefanten? Ja, nu slår han. Og nu jagter han. Det er klart, fordi den bliver sur over, at han slår dem. Fordi normalt skal de ikke slå med huken. De skal bare lige røre dem bag ørerne. Der er de meget følsomme punkter. Og når han så slår, det gør han lidt i panik, ved at tro. Fordi de må ikke slå elefanterne. Hvor meget er den her situation ude af kontrol, som du ser? Jamen, jeg synes, den er fuldstændig ude af kontrol. Altså, elefanten er normalt gode til under kontrollerede forhold, under rolige forhold, så passer de meget på, hvor de sætter deres fødder. Men i sådan en paniksituation her, der vil de bare et eller andet sted fra A til B, uanset om det er for at angribe, eller det er for at komme væk fra situationen. Og når en elefant går til angreb, så går det altså hurtigt, og så er det altså med et 5-6 tons bagved. Og det kan altså gå grueligt galt, det vil sige, at mennesker kan blive lemlæstet fuldstændig, og i værste tilfælde med dødelig udgang. Det er jo et held, der ikke skete det her, og jeg synes virkelig, det er et mirakel, der ikke er sket noget, når de er ude af kontrol så lang tid. Når jeg ser optagelsen, så ser jo dit barnebarn, Patrick, hen og slår elefanten på snablen. Det var vel heller ikke fornuftigt. Nej, men det var for, at han skulle prøve på at få den til at være rolig. Bent Holsen siger, at man må aldrig slå en elefant. Nå ja, nej, men alle badegæsterne, de havde været nede og købt billetter, da de havde været nede og se elefanterne bade. Og elefanterne, de boldede sig i manesen samme aften. Så værre var det ikke. Hverken dyr eller mennesker kommer til skade, da elefanterne går amok i Karbæks Minde. Men episoden sætter skub i debatten om elefanternes trivsel. I dag havde Cirkus Arena forestilling, men da gæsterne ankom, så blev de mødt af demonstranter, der ville gøre opmærksom på elefanternes ringe vilkår som cirkusdyr. Dyrens Alliance er jo en forening af unge, der ønsker en bedre verden for dyr. Har du det godt med elefanter, de står og lider? Og når vores medlemmer ser noget uretfærdigt, så vil de jo gerne handle på det. Og det var jo det, de så med de her elefanter i cirkus, at det er fuldstændig urimeligt, at elefanterne skal lave tricks for menneskers underholdning. Ja, dyrene. Ja. Langt de fleste danskere synes heldigvis, at det er uretfærdigt at have vilde dyr i cirkus. Men vi fik på et tidspunkt cirkusdirektøren for Arena på tale, og han udtrykte jo sin utilfredshed med, at vi var der. Vores elefanter har aldrig lidt nogen nød, og det har jeg prøvet et par gange at debattere det med dem, men mange af dem anede jo næsten ikke, hvad der var for og bag på en elefant. De var uden for pædagogisk rækkevidde, vil jeg sige. Ja, men som sagt, vi er kun imod, at man bruger vilde dyr i cirkus. Tre år efter episoden i Karbæks Minde får dyreværnsaktivisterne deres ønske opfyldt. Mødet er åbnet, og dermed ordet til statsministeren. Værsgo. Tak for det. Jeg synes, vi skal starte med en udmærket sang. Elefantens vuggevise. Sov sødt, lille Jumbo. Nu sætter vi en stopper for elefanter og andre vilde dyr i cirkus.
så lille Jumbo kan sove trygt og sødt i forvisning om, at han ikke skal turnere landet rundt i en container. Alle Folketingets partier er enige om at forbyde de sidste vilde dyr i cirkus. Dermed er det slut med at se søløver, zebraer og elefanter i cirkusmanegen. Den morgen, hvor det bliver offentliggjort, så ser vores generalsekretær det og samler os alle sammen og giver os de gode nyheder. Og det var jo helt fantastisk at kunne fejre det sammen. Og det gav noget gejst til vores fremtidige arbejde for dyrene. For Cirkus Arena er Folketingets beslutning en dårlig nyhed. Altså, rimeligheden, den har jeg jo sat et stort spørgsmålstegn ved i lang tid. Men jeg har erkendt, at det er udvikling, det er tidens tand. Vi rejser jo ikke rundt med noget, for at folk skal blive sure og kede af det. Så vi har valgt, at vi vil ikke tage den kamp op længere. Må ikke det også gå? Vi krydser fingre for det hele. Men vi har jo haft dem i de her år, og bekostet lønninger og foder og alt, hvad der skulle til, i håb om, at det var det, der trak nogle publikummer til cirkus. Og så må vi jo indse, at det kunne godt risikere at koste os nogle penge. Men hjælpen er på vej herfra. Staten tilbyder at købe cirkuselefanterne. Det er Fødevareministeriet, som dyrevelfærd hører under, der kontakter Cirkus Arena og spørger, hvad elefanterne koster. Ja, men 40 millioner. Helt præcist kræver Cirkus Arena 39,8 millioner kroner for elefanterne, selvom de ifølge Benny Badino fik dem foræret. Da man så tallene, så gik det sådan ligesom i stå. Jeg ved ikke, om man har fået sådan et chok. Og i 7,5 måneder, der prøvede jeg på at få fat i den daværende fødevareminister, som hed Ellemann. Og jeg endte jo med at kalde ham strusen, fordi han var ikke til at få i tale. Han havde altid meget travlt. Jakob Ellemann Jensen fortsætter med at have travlt, så forhandlingerne foregår med ministeriets embedsmænd. Staten synes, at Cirkus Arenas pris er alt for høj, og sætter prisen til 7 millioner kroner. Og det er ikke kun for Cirkus Arenas tre elefanter. Nu er elefanten Ramboline fra Cirkus Trapez også med i købet. Der var lidt tovtrækkeri. Der blev man i første omgang konfronteret med det sådan lidt diktatorisk. Sådan er det, og sådan bliver det. I sommeren 2019 står parterne stadig meget langt fra hinanden, og forhandlingerne går helt i stå. Ved regeringsskiftet i 2019 er det socialdemokraten Mogens Jensen, der overtager Fødevareministeriet efter Venstres Jakob Ellemann Jensen. Så gik det lige pludselig hurtigt, og der var man meget imødekommende, og det må jeg tage hatten af for. Du havde nogle elefanter, som havde det dårligt, og som der skulle findes en løsning for. Og derfor var det noget af det første, jeg sagde, hvad er op og ned i den her sag? Det må vi se at få løst. Det kan jo ikke passe, at vi ikke kan få det på plads. Kort inde i forhandlingerne finder den nye fødevareminister ekstra 4 millioner og hæver statens tilbud til 11 millioner kroner. Hej, hej, hej. De er så glade for, at de føler, at de bliver taget alvorligt i form af, at de altså får et møde med ministeren på ministerens kontor. Og man får jo også et kram af Benny Badino der, og så der var en god stemning. Og... Men var du ikke lidt hurtig til at give dem de ekstra 4 millioner? Kunne du ikke have presset prisen lidt? Nej, altså der har været et forhandlingsforløb, selvfølgelig også foruden, og før jeg kom til som minister. Og der er jo ingen tvivl om, at hvis du skulle lande det her på en fornuftig måde med en aftale med Cirkus, så kunne du ikke
så kunne du ikke blive på de 7, så skulle du finde noget mere. Vi starter med at forhandle forhandlingsudbud på 40 millioner, I ender på 11 millioner for de 4 elefanter. Det der er noget afslag. Ja, men jeg var jo heller ikke klar over fra starten, at det var Losby Svendsen, vi havde med at gøre, at det var sådan, det foregik. Men det er muliges kunst, og alle er endt med at affinde sig med tingens tilstand. Alene det, vi fik forhandlingerne i gang, og vi fik tilvejebragt en glædelig aftale, som er tilfredsstillende for alle parter. Det er det, det drejede sig om. Skal vi gå ind foran de tre damer, jamen, og stå og snakke? Det synes jeg da. For at gå ind og se hele sagens kerne. Få dage efter aftalen er indgået, tager fødevareminister Mogens Jensen til Slagelse for at underskrive aftalen. Han bliver modtaget af en meget tilfreds cirkusdirektør. Det er jo historisk, det her. Det er jo faktisk en fantastisk aftale, ja, der her skal underskrives. Sådan. Sådan. Nå, skal jeg lige... Det kan også ske. Ja, du skal også lige. Sådan. Der er jo to parter. Det er der jo. Ja. Og tilsammen tre. Ja. Sådan. Ja. Med aftalen på plads er der 11 millioner kroner på vej til cirkus. Hej med jer. Velkommen her. Det er det første gang, I er her. Det er dejligt. Det er jo stamkunderne, vi lever af. Nå, prøv at finde noget guld. Ja, der fandt vi en, tror jeg. Min gamle far, han sagde altid, når vi sad hjemme om vinteren, når der ikke var gang i kasseapparatet, så sagde han, nu skal det bare blive sommer, så skal vi ud på landevejen. Og vi skal bare bukke os ned efter guldet, for det ligger derude. Så det minder mig lidt om det, I gør her. Det er dejligt. God fornøjelse. Det kører godt i dag. Børn på pladsen giver penge i kassen. Det er vores motto. Det er ikke engang løg. Det er rigtigt. Det sagde min far altid. Ja. Børn på pladsen giver penge i kassen. Så du har hørt rigtigt efter, ja, i timen, Uffe. Ja, det har jeg. Det er godt. Det er dejligt. I den tid, vi er sammen med Benny Badino, vender han flere gange tilbage til det samme emne, momsen, som han mener er et stort problem for cirkusbranchen. Vores store byrde i cirkusdriften, det er det, der hedder moms. Hvor meget skal jeg med i moms om året? Ja, det er jo i forhold til vores omsætning. Det siger vores regnskaber jo. Så det er sådan, hvad er det sådan cirka? Ja, det kan jeg ikke lige stå på stående fod og sige noget om her. Og det vil jeg nok heller ikke, men altså, hvis man vil undersøge sådan noget, kan man jo gå ind i Erhvervs- og Selskabsstyrelsen. Skal I prøve at se, om vi har noget gulerodsværk eller noget herovre? Vi tager Benny Badino på ordet og anskaffer alt tilgængeligt regnskabsmateriale i Cirkus Arena. Det tegner hurtigt et billede af en virksomhed, som ikke betaler for meget i moms. Tvært imod. For Cirkus Arena har gennem flere år oparbejdet en million gæld til det offentlige. En gæld, som aldrig er betalt. Gælden kommer fra en række selskaber, som Cirkus Arena har oprettet, og som derefter er gået konkurs. Rita Fladeland er statsautoriseret revisor og har undersøgt flere større virksomheder. Hun kigger som det første på Cirkus Arenas virksomhedsstruktur. Jamen, konstruktionen er jo lavet sådan, at man har et holdingselskab, der ejer alle aktiverne, og så har man haft flere datterselskaber, der kører selve driften. Cirkus Arena har et holdingselskab, som ejer alle materielle værdier, som bygninger, biler, cirkustelte og dyr. Holdingselskabet leaser så hele cirkusparken ud til et datterselskab, som driver selve cirkusforretningen. Britta Fladeland kan se, at Cirkus Arena på mindre end et årti er gået konkurs 5 gange med sine datterselskaber og efterlader milliongæld til kreditorerne. Selskaberne er jo gået konkurs et efter et, og det sidste selskab, som er eksisterende i dag, og som stadigvæk kører, er meget i meget dårlig økonomisk forfatning. Første gang, jeg besøgte dig, der opfordrede mig til at gå i Erhvervs- og Selskabsstyrelsen, hvis I vil vide noget med jeres økonomi, og det har jeg så gjort. Ja. Og der kan jeg jo så se, at I har 5 konkurser inden for de sidste 10 år. Ja.
Jeg ved ikke, om det er det inden for 10 år, det tror jeg ikke. Det er det. Nå, men det kan godt være. Det. Men 5 konkurser på 10 år, er det ikke for mange? Jo, det er da alt for mange. Det er 5 for meget. Det er 5 for meget, men det kan du jo prøve, det kan du jo tilskrive momsen. Men jeg vil bare lige sige, hvis du kører det her, så vil jeg ikke lave mere. Men hvorfor er det, at jeres selskaber går ned, når vi hjem som vandet over hjemme? Det vil jeg slet ikke tale om. Det vil jeg slet ikke være med til. Det er det vigtige, Bente. Altså, vi kan også komme igen en anden dag, jeg lige kan forberede dig på de her spørgsmål. Nej, jeg vil ikke være med mere. Benny Badino afbryder interviewet, så vi får ikke svar på vores spørgsmål om Cirkus Arenas økonomi. Vi skriver derfor et brev, hvor vi beder Benny Badino om et nyt interview og forklarer, hvad det er, vi gerne vil spørge ind til. Morgen, lille skat. Hej. Frisk? Ja. Dejligt. Ser pænt ud med folk derude. Goddag. Hej. Hej, hej. No. Velkommen i det grønne. Tak. Ja, værsgo. Tak. Efter nogle få dages betænkningstid inviterer Benny Badino os igen til Cirkusland. Nu vil han alligevel gerne fortsætte interviewet. Jeg prøver lige at slå, hvis det skulle være, at den så lige pludselig ringer, om jeg har tændt den op. Det har jeg ikke. Det er statens advokat, kammeradvokaten, der har behandlet 2 af konkurserne i Cirkus Arena. Den seneste konkurs finder sted samtidig med, at Cirkus Arena kræver millioner af staten for elefanterne. Kammeradvokaten kan se, at når selskaberne går konkurs, så efterlader de en stor gæld til det offentlige. Det vi har kunne konstatere, det er, at begge selskaber og gæld går ned med en betydelig gæld til det offentlige. Men dem, der først og fremmest taber penge i de her konkurser, det er så det offentlige? Det er det offentlige, ja. Men har I en fornemmelse af her, så at de spekulerer i at lave en gæld til skat om området, så lader selskaberne gå ind med dem? Altså, jeg kan konstatere, at i de 2 selskaber, jeg har indblik i, der er offentlig gæld i form af moms og A-skat, der ikke afregnes. Hvorfor er det kun det offentlige, der har gæld, når I går ned og med hjemme? Ja, det er ikke kun det offentlige, men der har men også næsten været... Men næsten kun. Ja, men der har også været nogle private venner og sådan noget, som har været med til at tage et tab og så videre. Men det er ikke noget, at man sidder og tilrettelægger. Nu skal vi gøre sådan. Vi vil meget gerne have, at der kommer så mange penge i kassen, så enhver kan få sit. Men kammeradvokat, han siger jo, at det er usædvanligt, at det er den store sekund af det offentlige, der er penge til gode i konkursramt selskab. Det skal han jo sige, kammeradvokaten. Og, jamen, han sammenligner med andre konkurser og siger, at det er usædvanligt, det her. Nå, det kan godt være, men jeg, så meget er jeg ikke inde i retssystemet, men det er kammeradvokaten. Det er jo helt fantastisk. Når vi gennemgår Cirkus Arenas økonomi ud fra de tilgængelige regnskabsoplysninger, så kan vi se, at Cirkus Arenas offentlige gæld efter de 5 konkurser er på mere end 20 millioner kroner. Dertil kommer en gæld på mindst 700.000 kroner til private. Jamen, fortsat god fornøjelse. Ja, tak. Hej. Goddag, hvad hedder du? Esther. Esther. Er det Esthers store søster? Nej, hvor er han flink, hva'? Det plejer jeg jo gerne at sige. Cirkus, hvis ikke der kom publikum, så var der sgu ikke noget cirkus. Det er jer, der holder liv i os. Hallo, jockey. Tempo, tempo, tempo. Ja. Jamen, det ser ud til, at der er styr på det hele her også. Jeg er fuldstændig styr på det. Dejligt. Hej. Cirkus Arenas konkurser har efterladt stor gæld til det offentlige. Ifølge eksperterne er det dog Cirkus Arena selv, der er med til at tømme datterselskaberne for værdier, så de går konkurs. Det er nemlig Badino-familien, der bestemmer over både holdingselskabet og de skiftende datterselskaber. Datterselskaberne betaler holdingselskabet for leje af bygninger, biler, telte og dyr. Lejen kaldes også en leasingafgift. Det er familien Badino selv, der afgør, hvor stor leasingafgiften skal være.
Ifølge eksperterne er leasingafgiften sat så højt, at når værdierne flyttes fra datterselskabet til holdingselskabet, så kan datterselskaberne ikke undgå at gå konkurs. De har underskud, inden de betaler løn. Og der, ud af det kan man se, at der ikke er nogen, drifts- eller muligheder for at få de her selskaber til at fortsætte på lang sigt. Og det vil sige, så er der ikke nogen grundlag for at drive nogen virksomhed. Så enten så burde virksomheden ikke fortsætte, eller også skal der laves en leasingaftale, således at man kunne lave nogle budgetter og understøtte, at der er en fornuftig drift i det her selskab. Altså en mere lempelig leasingaftale? En leasingaftale på nogle lavere leasingydelser. Kammeradvokaten kan se, at selvom den høje leasingafgift får datterselskabet til at gå konkurs, så bliver leasingafgiften ikke sat ned i næste datterselskab. Det nye selskab bliver derfor også tømt for værdier og går konkurs. Økonomien har jo altid været noget, der var væsentligt, men det er det jo for mange. Det er min søn, der ringer her. Hallo. Familien Badino kunne ifølge kammeradvokaten have valgt at sænke leasingafgiften for at forhindre konkursen. Men det sker ikke. Leasingafgiften forbliver den samme. Udgangspunktet må være, at når det ikke virkede i det første selskab, så er der da en overhængende risiko for, at det heller ikke virker i det andet selskab. Men det at bruge den samme model virker i hvert fald, skal vi sige, optimistisk. Vi har jo talt med både kammeradvokaten og så med en statsautoriseret revisor om jeres regnskaber. De er ret enige om, at det, der er det store problem med jeres struktur, det er den høje leasingafgift. Hvorfor er den så høj? Nej, den er regulerbar. Så der er nogle år, hvor den er højere og mindre, og vi har ikke skruet noget kunstigt op. Nå, den er meget høj, jeres leasingafgift. De betaler ikke ret meget penge. Det ved jeg ikke. Det har du åbenbart mere forstand på end mig. Den høje leasingafgift, den tømmer jo datterselskaberne for værdier, så der ikke er værdier til at betale skatter. De er jo regulerbare, og de har også været større, og de har været mindre. Og når der ikke er penge i kassen, så har de der tal ikke været de højeste. Ifølge kammeradvokaten, så er de blevet kopieret, de her leasingaftaler fra selskab til selskab. Nu bliver du ved med at køre med det med den kammeradvokat. Det vil jeg ikke ind på. Jeg vil ikke blive ved. Du bliver ved på at køre i det. Jeg svarer på det, og når jeg så svarer på det, så prøver du på at køre over i noget nyt. Jeg svarer så korrekt og godt, som jeg kan. Vi har ikke stået op om morgenen for at sige, nu skal vi gøre nogen ondt økonomisk. Hverken staten eller nogen andre. Men Ben, vi kunne ikke... Skal vi ikke stoppe der? Hvad siger du? Skulle vi ikke stoppe der? Nej, vi er nødt til lige at tage mig igennem. Jeg har jo sendt spørgsmål. Jamen, nu har du stillet det 7 gange. Nu skal du ikke stille mere om det der. Jo, det bliver jeg nødt til. Nej, det gør du ikke. Det gør du. Lad nu være med at være dum. Kai, du er dum nu, når du bliver ved. Jeg har jo svaret på det 5-6 gange. Sæt dig ned, Bill, så vi kan komme videre. Jamen, du skal lade være med at blive ved med det her, fordi det er sgu dumt. Det interesserer ikke seerne. For det første, I har heller ikke så mange seere, jo. I har jo ikke så mange seere mere. Hvor skal vi hen, Benny? Jeg skal bare hen og snakke med ham på TV2 Øst. De skal lige lave et indslag om elefanterne. Så jeg skal lige have 5 minutter. Ja, jamen det er fint nok. Helt i orden. Mediernes interesse for Cirkus Arena har været stor siden elefanthandlen. Okay, vi prøver. Ja. Benny, vil du ikke lige starte med lige at fortælle mig, hvem er hvem? Jamen, vi har jo her 3 dejlige piger foran os. Afrikanske elefanter. Den største, den hedder Jenny. Den mellemste derovre, den hedder... det er den, der hedder Jenny. Så kan du se, hvad jeg fik ud af at skrive under. Nu vender de mig ryggen. Alle 3. Den 2. december 2019 er medierne igen på pletten. Det er nemlig dagen, hvor statens 4 elefanter skal mødes for første gang. Ja. Hallo. Den danske verdenspresse er sammen med andre interesserede mødt talstærkt op for at se, når elefanten Ramboline flytter ind i sit midlertidige hjem hos Cirkus Arena. Jeg ligger lige på i 2 minutter, så ringer jeg dig op. Jeg vil lige lave et interview. Hey. Det var ikke Ramboline, så? Ja, det kan jeg jo godt kalde hende. Det var min kone. Jeg tror ikke, du blev populær. Ej, for sagde. Jackie er Benny Badinos søn. I dag har han ansvaret for at tage godt imod Ramboline. Det kommer til at foregå ved, at vi kører en transport ind her, helt ind til boksen, så den kan gå direkte ind i boksen. Så det bliver spændende, hvordan de reagerer på hinanden.
Jackie Badino er en af Cirkus Arenas ledende personer. Han er medejer og bestyrelsesmedlem i Badino Holding. Og han har været direktør eller bestyrelsesmedlem i flere af de konkursramte selskaber. Ja, jeg tager en for gratis tryk. Okay, så går vi lige ud og lukker døren, og når vi så åbner døren igen, så kommer I bare den her vej ind, ikke? Men Jackie Badino må ikke længere sidde i ledelsen for Cirkus Arena. For landsretten har i december 2019 ikendt Jackie Badino en såkaldt konkurskarantæne. Landsretten fastslår, at Jackie Badino som direktør har udvist groft uforsvarlig forretningsførelse og derfor er uegnet til at deltage i ledelsen af en virksomhed. Han må derfor i 3 år hverken være direktør eller bestyrelsesmedlem i noget selskab. Hvis vi lægger til grund, at man med 2 til 3 års mellemrum, ligesom skal vi sige, går konkurs med driftsselskaberne, og hvis vi dertil også lægger til grund, at man tilsyneladende har en forretningsmodel, hvor man betaler holdingselskabet et beløb, der svarer til den kontraktslige forpligtelse, men ikke er i stand til at betale moms og A-skat og efterlader en stor gæld, så synes vi sådan set, at det er rimeligt at kalde det en, skal vi sige, groft uforsvarlig forretningsførelse. Også fordi vi ser nogle gentagelsesmønstre i det. Jamen altså, min søn, han har drevet det selskab, han havde der i 8 eller 9 år. Det har været lukrativt, og så ville han som den unge mand gerne vise, hvordan det skulle gøres. Men han måtte så også erfare, hvor svært det var. Og det endte så ud i, at han måtte lukke det selskab. Men konkurskarantæne, det får man, fordi man er drevet groft. Der var den. Den er god nok nu. Jeg svarer på det der. Nu skal du ikke spørge mere. Skal I være klar til at ryge ud af den dør der, hvis der er noget? Stillet op igen for at prøve på Benny, at få en pæn afslutning. Benny, jeg har de her spørgsmål til dig. Du kender hver eneste spørgsmål, jeg stiller. Nej, jeg har ikke læst det igennem. Hvad siger, om du så har skrevet en telefonbord? Jeg vil ikke svare på noget om det der med det konkurs. Gør det indtryk på dig, at det er sådan en virksomhed, du har givet penge til? Jamen, det er klart, at det synes jeg jo ikke er noget godt udgangspunkt for nogen som helst virksomhed, at det bliver drevet på en sådan måde, at en ejer ikke må drive virksomhed videre. Det, jeg kan sige, er, at i den her sag, så skal elefanterne jo ikke lide under, hvilken ejer de nu har haft. Når I sidder sådan forhandler med sådan en virksomhed, er I så undersøgt på forhånd, hvad det er for en virksomhed, I sidder overfor? Jeg har vel ikke selv personligt gået så meget op i detaljer omkring firmaet og så videre. Altså, det er jo et cirkus. Okay. Godt. Vi har kontaktet Jackie Badino for at få hans kommentar til, at han i landsretten er ikendt konkurskarantæne. Men Jackie Badino har ikke reageret på vores henvendelse. Er det rimeligt, at Cirkus Arena får så mange millioner fra staten, når nu vi har haft så stor gæld til staten? Altså, Cirkus Arena har jo haft nogle aktiver, der hedder elefanter. Og hvis man ser fremadrettet, så kan man jo sige, nu har Cirkus Arena ikke flere elefanter, de er i restordre. Så der er ikke noget mulighed for nogen elefanter, der kan sælges fremover. Men kan du forstå, hvis der er nogen, der undrer sig over, at staten giver millioner til en virksomhed, som skylder penge til? Det tror jeg faktisk slet ikke, at der er så mange mennesker, der går så meget op i, fordi, som jeg siger, der er cirkus så længe, der er talent og der er børn. Ramboline er på plads i sin fold. Det vil nu vise sig, om de 4 elefanter kan være sammen. Det er gået stille og roligt, og efter forventningen, så det tager lige lidt tid. De var lige lidt højrystet, da de så hinanden først. Men det er jo klart, at når man kommer ind, så er man i undertal, ikke? Der står 3 andre, der er på hjemmebane, og hun kommer ind som den fremme. Det er jo ligesom at få et nyt barn i klassen, ikke? De skal lige lære hinanden at kende. Men det bliver spændende den dag, vi åbner den til dem, og vi skal begynde at lukke dem sammen. Ja, og det skal nok ske med en af gangen. Men vores 3 stod nede i den bagerste boks dernede, og de trompeterede lige lidt. Ja. Og så gik der 5 minutter, så faldt der ro over dem alle sammen. Ja, jamen hun er jo også stille og rolig, tror jeg. Ja, det virker sådan. Hun er en pæn elefant, ja. Meget. Ej, hvor er det glædeligt, det her. Det er en fornøjelse. Prøv at se, det er jo nærmest, hva? Ja, det er det da. Jeg kan sagtens genkende det.
Nej. Den vellykkede elefantsammenføring bringer elefanthandlen et skridt nærmere sin afslutning. Elefanterne er helt ude af Cirkus Arenas hænder til sommer, når det nye elefantanlæg står klar i Knuthenborg Safaripark. Pænt goddag. Ja, hej. Hej. Fødevareministeren var i vinter på Lolland for at tage første spadestik. Hold da op. Ja, det er noget af dyr. Ja, det tænker vi jo så, at du skal styre. Uha, uha, uha. Vi tænkte store dyr, elefanter og store dyr. Anlægget. Og store ministre. Det var dejligt, det er ikke mig. Så måske er det ved at være tiden til, at du skal have træk i arbejdstøj. Og så har vi Sten herovre, han vil sikre, at... Det er godt. Det læner jeg mig meget op af. Det er nu helt slut med at lade elefanter optræde i manegen, så Cirkus Arena skal tænke i nye baner. Nå, det kunne være, at man skulle gå ind og tage plads i et regn under kuppen. Kontrollere den. Cirkus Arena har før klaret sig igennem tider med krise, men vejen til succes er gået over en række konkurser, som har efterladt en milliongæld til det offentlige. Men er det efter bogen, at man sender millioner afsted til en virksomhed, som skylder lige præcis staten? Jamen, jeg må indrømme, at jeg kender ikke noget til virksomhedens økonomiske, finansielle, skattemæssige forhold. Vil det sige, at det er uden betydning, at det er en virksomhed, som skylder staten masse penge, som nu skal have penge af staten? Det er i hvert fald en anden problemstilling, end den, som jeg er sat i verden for at løse i en situation, hvor vi laver en lovgivning, hvor vi forbyder vilde dyr i cirkus. Det er det, jeg har ansvar for. Hvad så den her virksomhed har af andre forhold, det kan jeg jo ikke rigtig blande mig i. I det tidlige forår 2020 får Cirkus Arena nye økonomiske udfordringer. Danmark lukker ned på grund af coronaepidemien, og Cirkus Arena må aflyse en lang række forestillinger. Hvis man skal rejse rundt med cirkus, fordi man skal tjene penge, så skal man finde noget andet. Hver fornuftig forretningsmand med respekt for sig selv vil aldrig investere i cirkus. Hvorfor gør du det så? Fordi jeg elsker det. Fordi jeg elsker det.